Der er ikke så meget tvivl. Det var Jonas, der var hurtigst her. Men Jonas, han er frisk på at udfordre vinderen. Der er heller ikke så meget tvivl. Det er Line. Men Line red fejl bane. Hun er faktisk diskvalificeret. Så det bliver Camilla. Så nu rider Jonas og Camilla finale. Og jeg er sikker på, at hvis der er nogen, der klapper lidt af dem, så rider de en tand hurtigere. 3, 2, 1, rid! Det kommer til at ligge snært, det her. Jonas, han får vendt. Camilla, du skal skynde dig. Det er lige før det blotte øje ikke kan se det der. Der må vi vist sige, at i dag stod der uafgjort mellem Jonas og Camilla.